Mathias Skjelmose er ude at sige, at Jumbo Visma laver lidt en svinestreg i og med, at det ser ud som om, at I sætter tempo på, da Pogacar er af og tisse. Er det noget, du oplever? Nej, overhovedet ikke. Det er en stor overraskelse for mig. Det har jeg ikke. Jeg ved ikke engang, hvornår eller hvor eller hvordan. Så det har jeg ingen anelse om. Tak skal du have.